Klokken er 8, og jeg skal op og træne arm med en af mine venner, så I må lige undskylde, at det ryster lidt, men hvis I vil have nogle store arme, så husk at følge med. Det var 5. sæt, hvor jeg i alle sættene kører en rep range mellem 8 til 12 deromkring. Og personligt kan jeg godt lide at køre tungt i første øvelse, som så bliver barbell curls. Her der gør jeg også 5 sæt, og der er det igen mellem 8 og 12 reps. Her der kører jeg også 5 sæt med en rep range på 8 til 12 reps. Jeg sørger for, at jeg i hvert fald kan tage 8 reps, men helst ikke mere end 12. Her er der også 5 sæt, 8 til 12 reps. Og før kørte vi skull crusher. Der var det også 5 sæt, men der var det mellem 10 og 12 reps. Her kører vi cable kickbacks, og der kører vi igen 5 sæt i en rep range, hvor vi kører mellem 8 til 12 reps, ligesom i alle de andre øvelser. Det var lige hurtigt dagens armtræning, og jeg laver lige et kort resumé, og det er simpelthen fordi det er lidt råt at være, så jeg skal passe på kameraet. Men som I kan se, så kunne I se øvelserne, og så snakker jeg lidt om, hvor mange sæt jeg kører, hvor mange reps jeg kører osv. Og hvis I har nogle yderligere spørgsmål til det, så skriv en kommentar eller et eller andet, så skal jeg nok svare på det. Men ellers så vil jeg køre hjem og få noget mad, og så skal jeg faktisk bare vente på en pakke, jeg får fra Fitness Nord. Men det får I at se. Nu har jeg lige fået pakken ind fra Fitness Nord, og I kan lige hurtigt få et kig. Og jeg glæder mig især til at prøve den her pre-workout, som hedder Nitraflex, som er lavet af GAT, og det er faktisk en pre, jeg altid har godt kunne tænke mig at få lov til at prøve. Så nu har jeg chancen. Og så var det faktisk det for den her omgang her. Jeg håber I kunne lide, at jeg lavede min commentary, eller hvad I nu vil kalde det, lidt anderledes her på træningen, for ligesom at give et indblik i, hvordan jeg kører mine sets og reps. Så smid subscribe til kanalen, og ellers så bare like den her video her, hvis I kunne lide den. Og så skal I selvfølgelig bare huske at se med fremover. Så ses vi i de kommende videoer.